Kondomnedskydning 10 meters afstand med luftgevær. Kondomet er i bevægelse. Næste kondom sættes i bevægelse. Kondomet er en del mindre og lidt længere væk, og har en noget mere sjov bevægelse. Ramte desværre ved siden af, men forsøger igen. Tredje kondom sættes i bevægelser. Ekstremt lille kondom. Ikke ret meget vand. Den er ret billig. Nej, det gør det ikke. Den er rekorderet over for bilen. Det er nu ikke rekommenderet. Nå, lige meget. Ja. Og det var. Tredje kondom sættes i bevægelse. Det er rigtigt, at man kommer tilbage på bilen. Altså. Det er lidt lort. Alle tre kondomer nedskudt der. Hvad Christian Ryger? Skal vi så hænge det? Nej, jeg tager dem ned nu.